Han er gået en lidt død. Nå, Simon, giv mig en update på situationen. Ja, bilen går i stå. Hænderne er jævnt smadret. Hænderne er bøffet. Men vi er glade. Vi har humøret højt. Og vi holder smilet oppe. Jeg er også bøffet. Nå. Simon, hvorfor står du på Karlslunden og spiller fodbold i stedet for at køre hjem? Vores bil er ret meget på sammen. Og ja, det er det sgu. Ja!